I dag lærer du, hvordan du kan gå fra ingenting til at have din helt egen restaurant kun ved hjælp af mega meget affald, som andre har smidt på gaden. Vi har 2 gange affald endnu. Vi har faktisk 8-10 affald lige nu, og så er der selvfølgelig tid til at åbne vores restaurant med Gordon Ramsay himself, man. Det har jeg også. Det er en affaldssandwich. Det er rigtigt. Den er god nok. Skal I se så glad ud? Det bliver en succesfuld restaurant. Det kommer til 100% til at ske, altså. Hjemløs om 10 år. Det kommer ikke til at ske. 10 år senere. Okay, så 10 år senere, der står jeg og samler affald ud på gaden her. Han havde ret, jeg blev hjemløs, goddammit. Men jeg kan lave et hul i væggen, ikke også? Og vupti, har vi vores egen restaurant. Og så kan ved 1 million, kan vi invitere Gordon Ramsay, så han kunne se mig til fejl. Jeg har godt lavet rigtig god mad. Med mad, jeg finder i skraldespanden. Hvad er det? Det er en papkasse! Hvordan tjener vi penge her? Fill the trash can to find food. What? Hvad er det, så det er mad? Okay, så vi skal have mere affald. Der er en, der har en 5-stjernet affaldsrestaurant herovre. Men vi går ikke ind og kigger ind, fordi så finder vi bare ud af alt det, vi ikke selv har, ikke? Så vi det venter jeg med. Find food. Okay, så vi smider skrald i her. Der kan være max 3. Så går vi herover og finder maden. Og vupti! Så er der gourmet mad. Hvorfor skal I se så ked af det? Det er da en dejlig hotdog, I fandt i skraldespanden, hva'? Nice. Hvad skal de 2 damer have? Hvad kunne jeg tilbyde jer? Her er der et stykke vandmelon, jeg fandt i skraldespanden. Er den ikke bare god? Vi kan hyre en ven nu. Sådan. Det tager 25 sekunder. Jeg kan gøre det på 4 sekunder. Nu stopper du. Wildgrave, her er der noget ost, jeg fandt i skraldespanden. Velkommen. Der kan være max 3. Okay, upgrades. Hvad kan vi upgrade her? Ah ja. Better food. Bigger storage. Okay, lad os lige tage bigger storage. Vi har 0,10. Vi skal bruge 1 million, og vi har ikke engang 1 dollar. What? Okay, 4 storage. Faster workers. Skal helt 100p af faster workers. Er du sindssyg, mand? Alright, vi skal også have nogle flere borer. Cute plants. Not enough people fit. Har vi ikke feedet 5 endnu? Jeg kommer til at gøre det først, Dennis. Ja? Jeg synes sådan, at jeg er hurtigere end dig. Nu går den ikke tabt, den der, vel? Nej, så står du bare der og venter. Fedt, mand. Nice. Den er død! Jeg har fået en død plante! Okay, så jeg kan max have, tror jeg, 10. Den tager jeg lige, tror jeg nok også. Goddammit. Så tager jeg bare den her. Ja, så den. Okay, hvor var det min restaurant henne? Vi har allerede fået vores første stjerne. En 1-stjernet restaurant ud af 5. Det er da meget nice. Okay, vi kan have kan vi have uendelig skrald her, eller? Vi kan i hvert fald have 12. Okay, vi skal sørge for, at de hele tiden har nok affald herinde, ikke også? For lige nu går det smooth nok. Hvem har bedt dig om at komme herind? Du kan finde dit eget affald, hvis du skal... Hallo? Apatak. Du skal ikke skrue i mit affald. Jeg går fuldstændig i banjo. Jeg tager den der. Jeg vil bare gerne have faster workers op på max. Skal vi gøre det? Nu kan vi ikke få den højere op. Lad os lige tage den her også, så vi tjener flere penge per sale, ikke også? Det vil vi nok gerne godt se. Ja tak. Banjo. Sådan der. Og mere det her. Sådan der. Vi har brugt alle vores monetas nu. Totally, totally worth it. Sådan. Skal jeg bare ud og have mere affald. Heldigvis bor vi i en by, hvor der ikke kommer mere end affald. Jeg ved, hvad for en by der er her. Jeg tør ikke nævne nogen bynavne, for ikke for, at der bor nogen i byen, vel? Så det er bare garbage city, det her. Jeg siger ikke nogen bynavne. Der er bare nogen, der bliver ked af det, ikke også? Så er der nogen, der bor i Rødovre, ikke også? Så bliver de ked af det, ikke også? Derfor siger vi det ikke, vel? Okay, vi kan hyre en ven mere. Nice. Er du seriøst meget hurtigere? Øjeblik. Det skal vi lige tjekke. Okay, nå okay, de er begge to hurtigere nu. Vi kan ikke komme herud. Det er en rigtig køkken, der er derude. Expand. Hvordan expander vi? Vi skal have $15 for at expande. Det kommer til at ske. Jeg tror bare, jeg skal hjælpe med at lave mad herovre. Godt. Hvis der er noget, jeg er god til, så lave mad. Kun én ting, jeg er bedre til, det er at lave rigtig god mad. Hvad er snart det her? Har vi nogle kiks, jeg fandt i skraldspanden? Not enough cash to get this yet. Der står, jeg har 0,44. Den koster 0,44. Stop dig selv, spil. Og jeg skal bare sørge for hele tiden at have nok affald her. Nu skal vi bare opgradere, og så skal pengene bare vælte ind på kontoen. Det er det eneste, vi vil have lige nu. Pengene ind på kontoen. Det er ligesom at være konfirmation, ikke også? Vi vil ikke have kontanter, vi vil bare have direkte ind på kontoen. Og så blå mandag, ikke også? Så ses vi bare senere, mor. Hej, hej. You just got mugged? What? Hvem stjæl? Jeg mistede 5-6 cents. Det ligner altså ikke et kvarter, hvor der man kunne begå røveri her. Okay, jeg føler, at vi er i udkanten af byen her. Kan vi se? Den, der ligger nummer 1, har served næsten 500.000 mennesker. Hvor meget har vi served? 35. Okay, fedt. Og så er der en, der har mistet deres guldfisk. Hvis vi finder den, så får vi 10.000. Okay, find i guldfisken. Hvis vi finder ham der, så får vi 1 million. 100p, den der guldfisk er et eller andet sted her, mand. Guldfisk her. Guldfisk. Sean Guldfisk. Starter livestream. Du har... Hvad? Hvad stod der? Vi havde en, der så med, og så fik vi hvad?
en viewer, får du gratis Robux. Hvad snakker du om? Men er det endings? Der findes 5 forskellige endings. Hvordan får jeg mere end en ending i det her spil? What? Okay, nu skal du stoppe med at købe storage, Kimkin, ikke også? Du skal have faster workers, og skal finde en fed guldfisk. Jeg har søgt brug for en, der kan hente affaldet for mig. Findes der en? Kan jeg hyre en eller anden, der kan hente affaldet for mig, fordi det her kommer til at tage rigtig lang tid. Auto trash collect 500 Robux. Ham skal vi have. Det er 600 Robux. Okay, det var ikke 0, det var 9-tallet, det der. Okay, fedt. Så nu har vi hyret en til at fylde affald for mig, hva? Hvor er han henne? Hvor er min affaldsdude? Jeg føler lidt, er det dig, der er min affaldsdude? Nej. Okay, jeg har ikke mere affald nu. Så når den her er væk, så finder vi lige ud af, om den virker, eller om vi har brugt 600 Robux på absolut zero. Det er en mulighed i sådan nogle spil her. Helt klart, det kan sagtens ske. Er der en guldfisk her et sted? Oj! What? The crap. Okay, skal vi lige passe på her. Det kan også være, man kan finde guldfisken i skraldet, sådan. Kan jeg smage ham det? Sådan. Tag den, mand. Yeah, buddy. Yeah, you did, man. Jeg har brugt 600 Robux på en, der gerne skulle fylde den med skrald, den her. Er det noget med, at jeg ikke har unlocket mig nu, så jeg ikke kan... What? Hvor er den henne, altså? Ej, det er håbløst der. Jeg har brugt 600 Robux, og der er ikke nogen. Goddammit, mand. Men er det, fordi jeg har spillet nogle af de andre spil i det her univers? For eksempel, vi har reddet Bob, og vi har flygtet fra jail. Så har vi plus 10% i currency boost. The handsome man oppe. Hvis vi laver den her oppe, så får vi 10% currency boost. Jeg må godt lide, at spillet sådan hænger sammen på en eller anden måde. Det synes jeg er meget fedt. Hvorfor bliver hele tiden mugt? Hvem er det, der stjæler mit stof? Kan jeg også stjæle stof fra folk eller? Kan jeg mug folk her? Også mug nogen. Goddammit, tror jeg ikke, jeg kan. Irriterende, mand. Okay, jeg har lige brugt de bedste 49 Robux, jeg nogensinde har brugt. Prøv at se, hvor hurtigt vi løber nu. Nu kommer vi hen til affaldet. Like this. You just got mugged. Hvem er det, der mugger mig? Alright, det hele er nu på max level. Det eneste, vi skal nu, er at spare sammen til vores næste floor her. So that's what we're gonna do. Expand the thing, og så kører vi, mand. Så kører vi, mand. Vi har penge nok. Næste gang, vi server en. Jeg har penge nok nu. Expand the thing. Han har gjort det. Bum, bum, bum. Så rykker vi også. Kan du mærke det? Så kører vi bare. Så det her, det er vores nye område, vi kan købe et bord med. Og det er et rigtigt bord-ish. Okay, det er et billigt bord for Silvan. Men det er fint nok, ikke også? Og herover, der bliver de så overhovedet ikke serveret dem hernede, eller? De går ikke op til dem her med, eller? Nej, det rammer en papband. Så derop, det er en helt ny restaurant med helt nye upgrades. Oh god, og vi skal have fyldt den her container op også. Are you kidding me? Oh my god, jeg håber det mindste, vi tjener flere penge på de her. Men hvor har jeg hyret til at fylde min container? Helt seriøst. You own this item. Men det gør jeg jo ikke! Der starter prisen også et helt andet sted her. You just got mugged. Hvorfor bliver jeg mugged? Ah, sådan der. Okay, vi skal have et bord mere, gå ud fra. Og så kan jeg selv... Jeg tror, at den her bruger 2 affald. Hvor de andre kun bruger 1. Jeg er ikke sikker. Så vi skal på en eller anden måde finde ud af, hvordan jeg gør det her, ikke også? Sådan der. Skal vi på en eller anden måde finde ud af, hvordan jeg får endnu mere affald? Men det synes som om nu også, at når jeg samler affald, så får jeg mere affald. Så nu har jeg 25 affald, for eksempel. Og så er der plads til 15 nu. Det er et godt udgangspunkt. Bor mere? Ja, hvorfor ikke, mand? Hire a friend? Ja, jeg tror nok. Bum. Så har vi hired a friend. Okay, så det eneste, jeg skal, er bare gå og samle affald. Jeg har betalt 600 Robux, så der kom en og samlede affald for mig. Men han er aldrig kommet, så er min 600 Robux kommet tilbage? Nej, det er det ikke. Okay, fedt. Okay, vi har lige fået den mandiel 1 og 2 ind for at spise en durum, vi fandt i affaldet. Sådan, og den mandiel røde mig? Har den mandiel 9 røde mig for 0,76? Goddammit, mandiel, hvad sker der, mand? Faster workers, 500 Robux, den... Okay, okay, fedt. Den tager vi. 500 Robux, det er nede i foret. Okay, så kommer vi til at tjene kassen nu jo. Slap dig i spil. Jeg kan ikke nå at finde affald hurtigt nok nu, er det du siger til mig? Oh god. Jeg har kun én opgave, og det er at gå rundt herude, samle affald for evigt nu. Åh nej. Vi er nu på 300 people fed, og vi kan købe en dekorativ bunke af affald. Noget af det bedste affald, vi har fundet gennem tiden. Lige der. Der er en pølsebakke uden pølse i. Der er noget mormorstå, der er en pizza. Sådan. Lad os lige få den her op til max level. To the max. Og så skal vi også have den op på max level. Så skal vi bare lige bruge $15. Mellemtiden sørger vi bare for, at containerne konstance er fyldt op med affald. Okay, så det eneste, vi skal nu, er at vente til, vi har $130. Ikke også? Hvis der er noget, jeg er god til Tycoons, så er det bare at samle affald. Og hvordan kom der 37 i? Jeg tror, at vi bugger den nogle gange, det ved jeg ikke. Men hvis der er noget, vi er god til Tycoons, så er det bare at vente. Så lige nu, der venter vi. Nice. Er I klar? Et rette køkken med rette affald i. Sådan der.
Nu laver vi mad. Jeg ved ikke, hvor mange affald vi bruger her. Men prøv at se, hvor mange penge vi tjener på en her. Hvor mange penge tjener vi på den allerførste kunde? $3 for en. Okay, herinde kommer vi til at lave kassen. Jeg kommer lige ned og får beskidte hænder igen. Gør mit bedste. Ikke også for at servere et æble, jeg har fundet i skraldespanden til $3. Ikke også? Det her, det er gourmet, som du aldrig har set det før. Vi kan expande videre. Det bliver totalt fancy restaurant. Her er en hotdog, jeg har fundet i affaldet. Værsgo. Din gas, mand. Der kommer hun jo. Ej, hvad sker der? Værsgo, velkommen. Her, spis den her sandwich. Jeg fandt, jeg ved ikke, hvad det lyserøde er, der stikker ud af den. Men du kommer til at elske det, det er jeg sikker på. Så når jeg tænker, at vi lige skal have gang i et bord mere. Og en friend mere. Jeg ved ikke, vi skal have gang i en ven mere endnu. Jeg tror, vi skal i gang med at opgradere noget herovre, ikke også? Vi vil rigtig gerne have plads. Mere plads i containerne her. Det er 100p. Jeg ved ikke, hvad, om det bare bedst kan betale sig at købe den, der billigst af Better Food og Faster Workers. There we go. Mere mad. Giv den gas. Nu er der plads til 12. Skal det bare give den mag... Ui, næsten ud tør han. Ui, jeg skal ud af mere affald. Okay, jeg har kun en opgave, der er grund at samle affald, ikke også? Det er chefens opgave. Det virker ikke som chefopgave. Det var bare simpelthen. Det er også derfor, du betalte 600 Robux for en, der skulle gøre det for dig. Som ikke kom, vel? Hashtags 600 Robux tilbage. Lige nu. Det har vi brug for. Ikke også? Jeg har brug for noget støtte. 600 Robux, det er mange Robux på noget, som man ikke fik noget for. Gør en ven mere. Nice, that's right. Så har vi alle vennerne samlet til at wait to bord her. Og så tror jeg også, vi skal have mere per sale her. Nice. Så hvor meget tjener vi for et salg her nu? $5.5. Der er stadig langt op til $1,000,000. Det vil bare sige, der er $1,000,000. Der er ikke i nærheden af endnu. 100% opgraderet. Det eneste, vi mangler nu, er $859.99. Så kan vi unlock, hvad der ligner en fancy skralderestaurant. Det her, det ligner lidt, man spiser ud i køkkenet. Det er bedre her, hvor man spiser på jorden, ikke også? Men det er stadig i køkkenet, det her med nogle fine stole. Det her, ikke også? Vi kan næsten ane det igennem. Wow. Kan I se det? Wow. Vi er klar til at slå dørene op til fancy skralderestaurant. Damn it! Nej! Vi udvidede den anden vej. Selvfølgelig gjorde vi det. Damn. Nej, det var ikke det, jeg ville. Åh, man. Okay, nu bliver det sådan lidt diner-agtigt. Okay. Goddammit, det var ikke det, jeg ville. Ja, hvor meget tjener vi for en mad her? En mad giver $12.5, og vi er ikke begyndt at opgradere noget som helst nu. Vi kører den der. Nice, vi kører den der. Nice. Skal vi eddermame bare opgradere, så der er plads til noget affald henne? Hvad? Åh, det bliver sikkert dyrt, gør det ikke? Okay, så dyrt er det ikke. Sådan der. Der er plads til 7. Okay. Jeg vil ønske, at jeg kunne komme ud her. Det kan jeg ikke. Hvordan det kan ligesom komme ind? Der er ikke nogen dør. Dør ud. Mennesker kommer ind. Ved siden af et vindue. På den anden side. Der, det må være det vindue. Hvor er døren hen? Hvad? Der er ikke nogen, der er ikke nogen dør. Der er ikke nogen dør. Jeg er blevet snydt. Jeg er blevet snydt for en dør. Goddammit. Nu kan vi samle 10 affald op. 11 affald op ad gangen. Vi bliver de bedste skraldere i hele verden. Så går vi bare i gang her fra en ende af. Yes, sirs. Det bliver dyrt, det her. Det bliver hurtigt dyrt. Jeg ved ikke, hvem der skriger, men han har vel fundet noget mad, der ikke skulle have været der. Men der er bare at sige, der er ikke nogen refunds her. Der er ikke nogen, der får penge tilbage, bare fordi du finder en finger i din mad. Sådan er det. Det er en skralderestaurant. Hvad skal jeg gøre? Så man bare sige, jeg føler godt, vi kunne have mere end én stjerne lige nu. Altså, vi har udvidet ret meget. Hvordan får vi flere stjerner? Du skulle ikke have spist søpindsvinet. Ja, det var ked af det. Jeg har sagt til dem, de skal stoppe med at lave det, fordi folk falder om af det. Så ja, hvad skal jeg gøre? Jeg har brug for mere storage i alle de andre. Det løber tør nu. Jeg kan ikke nå at fylde dem alle sammen op nu, altså. Hallo? Vi er klar nu til vintage posters, fordi vi har haft 1,4 igennem bæksen. There we go. Se der. Wow! Skal vi bare 2.000 igennem, så kan vi få endnu flere plakater. Nice. Alt her opgraderet. Pengene vælter ind på kontoen. Vi skal bare sørge for, at de er affald nok. Og så skal vi bruge $5.000, og så kommer vi ind i The Grand Hall. Der, hvor vi endelig kan begynde at lave noget lækker mad, som spaghetti kødsauce med dister med rødkål. Alt sådan noget dejlig mad, som vi kender, ikke også? Er I klar til at se, hvad der sker derinde? Vi kan... Hvis man kan... Prøv at se. Okay, nu køber vi ind. Men den her var derinde allerede, så hvis vi kunne komme igennem døren, så kunne vi lige så købe denne her. Okay. Det koster 97 for et bord. Skal vi videre med at have. Åh ja. Vi finder noget rigtig, rigtig lækker mad til den første kunde, der kommer herinde, ikke også? Og den første kunde er de her to gutter. Og her har I et stykke rullekebab. Var der kun spist lidt af den. Er det ikke sejt? 62 penge lige ned i foret. Det er lige så meget, som vi får inden for den dyreste herinde. Og vi har ikke opgraderet noget som helst endnu. Okay, så tror det første, vi gør, at vi hyrer en ven. Og vi køber et bord mere. Og så skal vi i gang med at opgradere så snart, tror jeg.
Det handler om at finde ud af, hvordan bruger vi pengene bedst muligt i starten. Men min primære opgave er stadigvæk at rende rundt og finde affald. Fordi de her, de løber bare tør for affald. Se der. De er low, man. De er low på the stuff. Test account for me underscore e. Det er en, der har lavet en testkonto. Hvad tester han? Hvad? Vil du lige teste, hvordan affald smager? Fordi så er du kommet til det helt rigtige sted, det er sikkert. Ej, hvad koster upgrades her? Ej, det koster ikke så meget til at starte med. Men det er sådan, de snyder der ikke også? Jamen, den der også. Oh yeah. Og whoopty. Så er pengene bare væk, mand. Fint nok. Nu bliver den nogenlunde automatiseret lynhurtigt, så den kan komme i gang med bare at stå og tjene penge. Og så skal jeg bare fortsætte med at fylde affald op en masse. Holy moly, de æder meget affald her. Er I klar til flere vintage posters? Fordi vi har mangler kun 9 nu at komme igennem 8. Okay, det gik lidt langsomt med at ramme. 4, 3. There we go. Yeah, buddy. Skal vi have 2.500 igennem, så kan vi få den der. En food card. Okay, der er en ting, jeg kunne købe, som jeg er lidt spændt på, om rent faktisk virker. Fordi den her får mine arbejdere til at lave vildt god skraldemad, så jeg får 2 gange money for evigt. Men jeg har et boost på, så jeg får 2 gange money. Så hvis ikke jeg får 4 gange money, så har det været spild af penge. Så, men jeg ved det ikke. Nu prøver vi lige at købe den. Det andet var jo ikke spild af penge, da jeg købte. Nu har vi... Okay, vi har stadig 2 gange penge. Det var spild af penge. Det var spild af Robux. Rip Robux, mand. Det er kraftgodt style med, mand. Rip Robux, helt sindssygt, jo. Hvad sker der, spil? Vi har fået en stjerne mere. Vi har ikke længere kun én stjerne. Vi har nu 2 stjerner. Vi er marginalt bedre. Vi lød tør for skrald. Goddammit. Det kan være, det derfor, vi var blevet bedre. Vi var lød tør for skrald. Jeg ved ikke, hvordan, men det kunne godt være det, ikke også? Åbenbart. Okay, så vi kunne godt opgradere den sidste faster workers, så den falder, men der er ikke behov for det. De står hele tiden klar med mad til at servere gæster. Gæsterne kommer ikke hurtigt nok her, til det giver mening. Og på det, så tror jeg lige nu, der skal vi bare vente til vi har 35.000 jern. Det tager lang tid i det her spil. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor lang tid det tager at få en million, mand. Okay, det irriterer mig stadig, at den her auto trash collector koster mig 600 Robux. Hire someone to put trash in your trash cans for you. Ikke virker. Så nu prøver vi lige én ting, ikke også? Vi prøver... Leave server. Så joiner vi serveren igen og håber, at vi ikke har reset vores progress. Ikke godt spil? Haha, thank god, det havde vi ikke. Woo! Hey, der står Gordon jo og råber folk. Okay, har jeg så en, der fylder skrald i min skraldspand nu? Så ikke jeg kan se nogen, der render rundt og henter affald. Hvordan jeg mistet en stjerne? Hvordan har jeg mistet en stjerne bare på at logge ind og ud? Goddammit spil. Og men jeg tror faktisk, det virker. Der kommer mad i nu! Der kommer mad i nu! Det er denne her, vi ikke havde før. Vi skulle bare relock. Så nu er det bare at læne sig tilbage og tjene penge, eller? Nu er det bare at læne sig tilbage og tjene penge. Alright, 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 alright. Er I klar? Er I klar til den sidste, tror jeg? Expansion. Han har gjort det. Det koster 2.000 at hyre en ven. Der er allerede masser af affald herovre, så det eneste, vi skal i gang lige nu, det er et bord. Og så går jeg bare i gang med at lave mad til den næste her. Skal vi se, hvad vi tjener på den allerførste kunde på det fancy glasbord. De får kage. Vi tjener 362. Det er det her, de her år slutter på næsten. Ingen gang. De fik kage. Okay, kan jeg egentlig servere noget mad for nogle andre her i biksen? Kan I få den? Ja, det kan de godt. Men de betaler stadig kun 320. Nu skal jeg ikke bede om det, tak. Og lad os se nogle billige upgrades til at starte med. Så er lige 2 af dem her. Og så er ikke flere. Der er ikke grund til flere. You just got mugged. Det er noget med, hvis de venter for... Oh, okay. Hej, der har været for meget nat på den der. Hvis det er noget med, hvis de venter for lang tid på deres mad, bliver de sure. Jeg har i hvert fald prøvet en gang, hvor jeg var AFK, og havde tjent sådan 35.000 eller 20.000 eller et eller andet. Og så kom jeg tilbage, og det var lidt tør for mad, og alle var bare sure. Og lige så snart de fik mad, så gik de bare banjo og stjal alle mine penge. Det var lidt mærkeligt, det vil sige. Der sad jeg sådan lidt tilbage og tænkte, hvad er det præcis, der skete egentlig? Et bord med rabat! Åh, hvad kan jeg mere få med rabat? Åh, okay, kan jeg få den sidste ven med? Også med rabat, nice! Kan jeg så få noget rabat her? Kan vi få det? Er ikke rabat, det der. Det er modsatte rabat. Okay, jeg tror, vi skal have faster workers lidt i hvert fald her. Vi vil bare gerne sørge for, at de ikke sidder og venter på maden. Så vi behøver ikke opgradere den til max, fordi vi har alle mulige opgraderinger her. Vi skal bare opgradere, hvor meget vi tjener på maden. Primært, tror jeg. Men nu venter de lidt. Vi kan godt opgradere den lidt i hvert fald, ser det ud til. Alright, fint nok, fint nok. Vi kan købe en jukebox. Nice, så den spiller også mega fed musik. Ja, yeah, og vi kan tænde den. Nice. Den spiller kun lige her. Oh yeah, buddy. Turn off. Skal vi ikke bruge det der? Vi har ikke brug for mere speed på dem her, faktisk. Eneste, vi har brug for her, det er bare, at vi kan tjene flere penge per solgt mad. Vi har ikke brug for faster workers. Vi har ikke brug for... Det. Sygt nok. Okay, så de her kommer op og tjener hvad? 1000 måske?
Hvad siger du der? 900? Okay, mere end 1000 kommer de op at tjene. Så begynder vi at nærme os. Vi skal bare have 1 million så, ikke også? Nemt. Nemt. Ikke nemt. De gode spiller dem, hvor man bare skal stå og vente i en time eller sådan noget, til man har 1 million penge. Det er vi så tæt på at have nu, så jeg tror egentlig bare, vi skal herned. Og seriøst, vi er klar nu til at invitere Gordon Ramsay himself. Der var den. Er I klar? You, det er Gordon, det der. Du lovede min søn, hvad? At du giver ham gratis Robux. Det har jeg i hvert fald ikke lovet nogen som helst. Hvad? Han så blev han op hele natten. Til klokken 2 om natten, fordi han ville have gratis Robux. Hvad for noget? Hvad snakker du om? Du er ikke Gordon Ramsay. Hvad snakker du om? Gå nu væk! Giv mig Gordon Ramsay! Ending. De viste mig, hvem der var boss. Hvad? Jeg betalte 1 million for at få Gordon Ramsay? Ja, vi har 60 stjernerne. Det er sgu da ikke Gordon Ramsay, det der. Hvad så nu? Spiller den bare dårlig musik, eller hvad? Hvad gør vi herfra, mand? Skal jeg trykke på den her knap? Er det, der spillet ved mig til? Starting over, så får vi 50% boost. Og vi kan få en ny ending. Oh my god, så starter man forfra, så skal man en helt ny ending. Nej, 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 nej. Jeg vil bare Gordon Ramsay på besøg. What the crap, man.